Vi skal prøve at se nærmere på, hvordan man kan estimere et areal, et eller andet område, man har plottet. Og jeg tager udgangspunkt i den figur, jeg har lavet hernede, som egentlig prøver at vise et område hernede. Det er det lyseblå område, jeg er interesseret i. Og det lyseblå område, det opfylder følgende, at minus 0,3 er mindre end x, og at x er mindre end 2,7, og at y-værdierne, at om dem så gælder der følgende, at y opløftet i 0,2x minus 3 er mindre end y, der igen skal være mindre end x i anden, minus x i anden plus 3x. Så x-grænserne her, den siger, jamen x-værdier mindre end 2,7, de er tilladte, altså den her retning, tilsvarende at x-værdier større end minus 0,3, så den der retning er også tilladt. Og så har vi y-grænserne, der siger, at y skal være mindre end minus x i anden plus 3x. Det er den kurve herinde, heroppe med minus x i anden plus 3x. Så vi skal ligge under den, og til sidst så skal vi ligge over den kurve, der ligger hernede. Der siger e opløftet i minus 0,2x minus 3, og det er så den kurve her. Der er e opløftet i 0,2x minus 3. Så det er det lyseblå område herinde, vi skal prøve at se nærmere på. Og det vi egentlig er interesseret i med det her område, det er at bestemme arealet. Og det kan man jo sådan gøre på forskellig vis. Det første, jeg kan lægge mærke til ude på figuren, det er, at vi har den højeste y-værdi. Vi kommer ned her, det er omkring 2. Y-max, kan vi sige, den ligger ved 2. Og y-min, den ligger hernede. Det er omkring minus 2. Så langt så godt. Tilsvarende kan vi gøre i x-retningen med y-max, eller undskyld, x-max, der er op ved 2,7, og så har vi x-min, der er lige minus 0,3. Og ud fra de her tal, jamen, så kan vi finde ud af, jamen, hvor stort et område dækker y over. Vi kan kalde det for delta y, der er lige med 2 minus minus 2, altså y-max minus y-min, som har en værdi på 4. Det vil sige, at vi har en højde, eller maksimal højde på vores område på 4. Tilsvarende kan vi sige, at området for x, det er den 2,7 minus, og så har vi egentlig ekstra minus 0,3, så det giver en værdi på 3. Så langt så godt. Så det størst mulige areal, vi kan forestille os. Det må være de her to gange sammen, med at vi har det område med mulige x-værdier gange området med mulige y-værdier. Og så ender vi med at have 3 gange 4, og det skal være lige 12. Så arealet her, det er minimum, eller undskyld, maksimum 12, fordi det areal, jeg har beregnet, det er arealet af den kasse, jeg prøver at tegne ind her nu. Og vi kan se, at kassen indeholder hele det lyseblå område, plus noget mere. Så arealet af kassen er altså større end det her lyseblå område. Det man så kan prøve at gøre for at komme med et bedre bud, det er at sige, jamen, hvor meget kan jeg trykke på den her kasse, sådan at der er lige så meget lyseblåt område, der er uden for kassen, som der er et hvidt område, der er inde i kassen. Og det kan måske se ud på den her måde. Hvis vi beholder x-området, så jeg tager det lige op med rød. Vi kan også prøve at
at holde bunden, hvor den var hele tiden. Så har vi det her. Og så skal vi finde ud af, jamen, hvor ligger den her overligger, sådan at der er cirka lige meget lyseblåt over og hvidt under den. Og det er bare et spørgsmål om, at man skal sjuse lidt på, hvad man egentlig tror på. Jeg tror ikke, det er helt skævt at placere den her. Og der kan jeg så se, jamen, den værdi her, den har jeg skruet lidt ned fra at være gået op til 2, så går den måske kun op til 1,2 nu. Så jeg har altså trukket 0,8 fra herop. Men så kan vi prøve at lave de samme beregninger som før og se, jamen, hvad kommer der ud af det. Så vi kan se en lidt bedre værdi. Og det er så stadigvæk vores x-område, og så er det så nu forskellen mellem den øvre og den nedre grænse af kassen. Den øvre den lå her ved 1,2, og den nedre den skal være stadigvæk ved minus 2. Så lad os lige sætte værdierne ind. Det er altså x, det var 3, og så er den værdi her, det må så ende med at være, hvad har vi? 1,2 plus 2, så det er 3,2 gange de der sammen, så får jeg noget med 9,6. Så det er nok et lidt bedre bud på, hvad arealet af de her blå områder er. Men vi har Matematica til rådighed, så er der ikke noget, der forhindrer os i at bestemme den helt præcise værdi. Og det kan vi gøre på følgende vis. Indtil videre, der har jeg defineret de to funktioner, så dem kan jeg bruge, som jeg har lyst til. Sådan der. Og så skal jeg ellers bare finde ud af, hvad det er for en, der ligger øverst. Det var f af x, der gjorde det. Så trækker jeg g af x fra. Så skal jeg huske at gøre det over det rigtige x-interval, og så får jeg så en værdi her, der hedder 9,36. Og så, ja, hvad kan vi sige, den rigtige værdi. Og så giver vi det her integrale fra minus 0,3 til 2,7 af, nu skal jeg lige have vendt de der funktioner rigtigt, det var f af x minus g af x. Hele jeg skal have integreret, som har en værdi på 9,36. Så i det vi prøver at estimere arealet af det her, så det første skud vi har på, det er, at værdien er i hvert fald mindre end 12. Fordi der har vi taget alt det med, vi kan tage med. Så sjuser vi lidt bedre på, jamen hvor er det egentlig vi kommer hen, at vi får en værdi på 9,6. Og til sidst, jamen, så kan vi se, at den rigtige værdi er omkring 9,36. Så ved at se lidt på grafen og prøve at vurdere, hvor stort arealet er, kan man faktisk komme rigtig langt med sådan en opgave her og finde ud af, jamen, hvad er det rigtige svar til den. Og det kan jeg kun opfordre jer til at gøre, når I løber ind i tilsvarende opgaver. Har I mulighed for at vurdere, hvad jeres svar bør være, eller kom med et godt bud på det, så gør det, og sammenhold det meget gerne med det resultat, I opnår, for at se, jamen, stemmer det overens, eller er det bare fuldstændig hen i skoven, det resultat, I har fået. Hvis jeg for eksempel havde tegnet et eller andet, tastet et eller andet forkert hernede, og havde fået en værdi på, lad os bare sige 7,5, så kunne jeg ud fra mit estimat her sige, jamen, der er et eller andet, der tyder på, at det er forkert, fordi det er rigtig langt fra den her 9,6. Og så skal man til at overveje, har jeg nu tastet et eller andet rigtigt, eller et eller andet forkert, var det jeg skulle sige. Så på den måde kan man bruge de her vurderinger til at fange tastefejl i det, man laver.